Hej alle sammen. Kender I det, at når I har møder, opkald, undervisning med jeres elever, at så er der elever, der muter hinanden og smider hinanden af? Det er i hvert fald noget, jeg har hørt fra et par kolleger, at de har oplevet. Jeg har selv oplevet det. Og det skyldes, at indstillingerne i mødet gør, at alle i mødet har de samme rettigheder, hvilket man jo som udgangspunkt ikke skal have. Især ikke, når det bliver et problem. Som eksempel så kan I se et møde, jeg har her med 9. X kl. 12 i dag. Det ligger i kalenderen der. Det er planlagt, så jeg går lige ind og vælger, klikker på det og siger, at jeg gerne vil redigere det. Når jeg gør det, ser det sådan her ud, og det er formentlig et billede, mange af jer har set før. Hvis man gerne vil ændre indstillingerne på mødet, så gør man det heroppe på det punkt, der hedder Møde indstillinger, og klikker på det. Og det vil få jer videre ind på en hjemmeside, som ligesom er linket til mødet. Og her står der faktisk ganske korrekt, jeg har været inde og gøre det før, at hvem kan præsentere, det er kun mig, der kan det. Men som en standard ting, hvis I går derind, så vil det stå sådan her. Hvem kan præsentere? Det kan alle. Og det vil sige, at når der står alle, så kan alle dele deres skærm med resten af mødet. Det kan være en god ting. Men alle kan også gå ind og mute andre, og alle kan også gå ind og smide andre ud af mødet. Og det er jo ikke meningen, især når det bliver misbrugt. Så derfor, når I går ind i indstillingerne, ændrer det til, at der står kun mig. Og sige gem. Så siger den sådan, og så kan man gå tilbage til sit møde, og så er indstillingerne ændret og vil gælde, når man holder mødet. Når man så holder mødet, hvis man gerne vil ændre lidt på det undervejs, så kender I sikkert også selve, der kom jeg så på, hej med jer. Billedet her, og hvis man klikker her oppe på vis deltager, så får man jo deltagerne herude i højre side. Og der vil man så have mulighed for at ændre indstillingen for enkelte elever. Hvis I har en elev, der skal præsentere noget for jer og for resten af klassen, så kan man altså på de tre prikker ud for navnet herude, ændre indstillingerne og gøre dem til møde til en, der præsenterer. Og man kan også godt mute dem, og man kan selvfølgelig også godt smide dem ud af mødet, hvis det bliver nødvendigt. Jeg håber, at det kunne hjælpe jer, og jeg håber, at I fremover undgår, at elever smider hinanden ud og muter hinanden i møder. Det er skide sjovt. Rigtig god weekend.